Vi har her 3 eksempler på forskellige bindingstyper. Og det vi vil prøve at finde ud af, det er, om der er tale om polære eller upolære kovalente bindingstyper, eller om der er tale om ionbindinger. For at finde ud af dette, skal vi benytte os af elektronegativitetsforskellen mellem to atomer, som vi finder ved hjælp af tabellen herunder. Elektronegativitetsforskellen mellem to atomer, den er nemlig afgørende for, hvilken type bindinger atomer danner med hinanden. Vi starter med diklormolekylet, som er her. Man kan se, at elektronskyen for det fælles elektronpar er helt ligeligt fordelt omkring de to atomkerner. Og det er så selvfølgelig fordi, der er tale om to kloratomer, og derfor så giver det sig selv, at elektronegativiteten er lig med 0. Derfor er der tale om en ren upolær kovalent binding. Hvis vi nu kigger på hydrogenkloridmolekylet, så kan man se, at det meste af elektrontætheden befinder sig i området omkring klorkernen. Det er fordi, at kloratomet har en større elektronegativitet end hydrogenatomet, nemlig 3,0, som man kan se på tabellen her, mens hydrogenatomet har en elektronegativitet på 2,1. Så der er alligevel en stor forskel. Elektronegativitetsforskellen mellem hydrogenatomet og kloratomet er lig med 0,9, og derfor er der tale om en polær kovalent binding. Kigger vi til slut på natriumklorid, så kan man se på tabellen, at natriumatomet har en elektronegativitetforskel på 0,9, mens kloratomet har en elektronegativitetsforskel, der er lig med 3,0. Hvis man regner elektronegativitetsforskellen ud, så finder man ud af, at den er lig med 2,1. Og den her forskel, den er så stor, at de her to atomer de faktisk ikke kan være bundet sammen med fælles elektroner. Bindingselektronerne de er nemlig fuldstændig forskudt over mod kloratomet, så der dannes faktisk en natriumion og en klorion. Så derfor er der tale om en ionbinding. Her har vi to molekyler, nemlig carbondioxid, som også kaldes for carbondihydrogen eller CO2, og ammoniak, som også kaldes natriumtrihydrogen. Vi vil starte med at se på bindingerne mellem atomerne i carbondioxid og ammoniak. I carbondioxid har vi to oxygenatomer og et carbonatom. Oxygenatomerne de har en elektronegativitet på 3,5, og carbonatomerne har en elektronegativitet på 2,5. Elektronegativitetsforskellen er derfor 1, og man kan så derfor konkludere, at der er polære kovalente bindinger mellem atomerne. I ammoniak er der 3 hydrogenatomer og et nitrogenatom. Hydrogenatomerne har en elektronegativitet på 2,1, og nitrogenatomet har en elektronegativitet på 3,0. Derfor er elektronegativitetsforskellen 0,9, altså over 0,5, og derfor er der også polære kovalente bindinger mellem atomerne i ammoniakmolekylet som helhed. Vi prøver igen. Der er polære kovalente bindinger mellem atomerne i ammoniakmolekylet. Og hvis man ser på ammoniakmolekylet som helhed, så er der faktisk også tale om et polært stof. Til gengæld så er molekylet carbondioxid ikke polært, selvom bindingerne er polære. Og det er fordi, et molekyl faktisk godt kan være upolært, selvom det indeholder polære bindinger. Som man kan se, så er carbondioxidmolekylet nemlig lineært, og tyngdepunktet for den negative ladning ligger midt i molekylet. Det vil sige, at det falder sammen med tyngdepunktet for den positive ladning. Og derfor kan man konkludere, at carbondioxidmolekylet som helhed faktisk er upolært.